Wow, bedstemor, se! Sådan, ja, den udleder alt for meget CO2 med den benzin, den kører på. Hvad kan man så gøre, bedstemor? Jo, siger jeg, men nej, man kan udnytte bølgernes energi. Hej med dig, Torben. Vil du vide, hvordan bølgeenergi fungerer? Jo, ser du, Torben. Vinden skaber bølgerne, som får flydende på Wavestar til at køre op og ned, som får en generator til at køre rundt og skabe strøm. Hej, vil du møde og lege? Nu laver jeg bølger! Så kan flyderne op og ned. Se, venner, så sætter flyderne generatoren i gang. Og den skaber så el, og det forurener overhovedet ikke, når vi bruger bølgernes kraft. Pas på den knald, røde gummibåd, for det er gummibåd, kun for dig og mig. Wop bam balloon bam blam bam bam to the boot, oh root, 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 oh wop bam balloon bam blam bam bam.